Når en får holde virker holder. Så hvorfor går rundt, tror jeg? Det er spionkameraet, det her. Prøv bare at spille. Du kan ikke zoome ind. Han kan ikke engang stave til holdet mere. Hallo? Prøv lige at læse, hvad han skriver. Jeg er aktiv. Jeg spiller lidt for det. Jeg skal nok lige zoome det. I totalt bustet på vores video. Hvad? Man kan bare høre, jeg spiller Left 4 Dead, mand. Ja, vi optager. Du skal ikke sige ham til nu. Ofte ikke kan stave til holdet. Holder til liv. Ja, det er sgu da det. Det går ikke. Han skal stave til holdet. I forholdet kan stave til holdet, kan ende inden for holdet stave til holdet. Ja. Det er rigtigt. Holdet bliver en opløsning. Holdet er gået på opløsning. Hvorfor gør du det der hele tiden dygtigt? Vi kan ikke se tallet, Frejse. Thank you. Du mener, Skal hun ikke sige noget, Mads? Nej. Du må lave voiceover. Jeg kan ikke stå stille, jo. Ja, Mit hår sidder på. Hun skulle alt for meget larm til ham. Ej, undskyld, hvis jeg kommer ind og dækkede. Manon Bøsleren, han gik også lige ind foran før. Det går godt. Jeg tror, man kunne bruge så rigtig meget bare på at kigge på mig. Ja. Og jeg begynder at få de rygger det her. Men jeg skal bare lidt profil. Og så kom der så også, jeg tænker, okay, jeg har 3 F'er, og så taber du 5. Så der var Kan du ikke lige gå ud igen, Freja? Jeg troede, det var mig, men så kunne jeg godt se det. Kom ind. Tak. Så er du bøv med det. Start. Væk. Så gå hen. Gå tæt på dem. Lav sniger, så spil. Hvem er så Men nu? Hej. Det kunne du lige sige. Sådan der. Nej. Nu fik jeg den. Jeg skal også lige zoome det ud. Så ved jeg bare ikke, hvordan det går. Jeg lige en gang for til rødt lidt den vej. Jo, jeg fik bare lige din hårdkok. Er vi færdige? Er vi færdige? High five! Du er død. High five! Ja, man! High five for dit hår! Statist! Og stemmerne er lagt til dem der.